I 2019 kom der nye faghæfter for folkeskolens fag. Hvert faghæfte samler folkeskolens formål, fællesmål, læseplan og undervisningsvejledning. Her kan du høre lidt om tankerne bag og formålet med faghæfte for historie. De nye faghæfter er jo interessant og væsentlige, fordi at de giver et bud på at koble faget op på folkeskolens formål. I folkeskolens formål står der jo blandt andet om dansk kultur og historie. Og i folkeskolens formål står der også noget med kendskab til andre landes kultur og historie. Det er selvfølgelig også nødvendigt for, at man kan se sig selv, at man også kan spejle sig i andre. Men også det her med for eksempel demokratisk dannelse og forberede børnene på at være borgere i et demokratisk samfund. Vi har nogle gange lidt en tendens til at tro, at der, hvor vi står nu, jamen sådan bliver det nok et eller andet sted ved med at være. Men det er der jo ikke noget, der tyder på, at det gør. Og det, vi skal sådan, der også er en del af den demokratiske dannelsesperspektiv, der ligger i et fag som historiefaget, det er også det der med at være bevidst om, at ting forandrer sig. Men også, at det forandrer sig på grund af aktører. Ikke kun konger og statsminister, men også som borgere, også som mennesker, og de valg, vi træffer. At man, lidt populært sagt, faktisk er en del af historien og påvirker historien. Så det er bare nogle af de ting, hvor jeg mener, at historiefaget er en vigtig bidragsyder til at opfylde folkeskolens formål og formålet med skole i det hele taget. Faget er jo delt op i tre kompetenceområder. Vi har kronologi og sammenhængsforståelse, der handler om kontinuitet og brud, sammenhænge, årsagsforklaringer, hvordan historien har udviklet sig, hvad for nogle perioder den har været inddelt i, men også at kunne diskutere, fordi de perioder er jo nogen, vi skaber i dag, eller har skabt i senere tider. Brudene mellem de her perioder, hvorfor vi kalder noget for oplysningstiden, hvorfor vi kalder noget for enevælden, men også viden omkring de her perioder og evnen til at kunne se et sammenhængende forløb og forstå noget med årsag og virkning i historien. Så har vi kildekritik, og det er så det at forholde sig reflektivt, kritisk til de her kilder og kunne finde ud af, hvad kan jeg bruge dem til at besvare min problemstilling, det spørgsmål, jeg konkret arbejder med. Og der er kildekritik i historie jo en blanding af nogle generelle kritiske kompetencer, som man også har i andre fag, som man også har i andre discipliner, og så nogle mere specifikke historiefaglige kildekritiske kompetencer, som udspringer af, at man arbejder med virkeligheden i et bestemt perspektiv, nemlig det her tidslige udviklingsperspektiv. Og endelig har vi så historiebrug. Det er der, hvor man så at sige, at historiefaget bliver koblet op på eleverne selv, på deres nutid. Vi er alle sammen historiebrugere. Selv den mest ligeglade 7. klasses elev er også historiebruger, fordi vi kan som menneske ikke fortælle om os selv, uden at sætte os ind i en eller anden form, hvor snæver den anden måtte være, en eller anden form for historisk kontekst. Og den her sammenhæng mellem det fortidige og os selv og vores fremtidsforventninger, det er det, der ligger i historiebevidsthedsbegrebet, som også har plads ind i historiebrug. Hvis man kun forholder sig til kompetenceområderne, så er det meget abstrakte, altså super abstrakte begreber, man i virkeligheden skal arbejde med. Så hvis man skal lave oversættelsesarbejdet fra de abstrakte begreber i kompetenceområderne ned til noget konkret undervisning, så mener jeg, vejledningen og læseplanen er et godt sted at hente den inspiration. Når man læser faghæftet, så er der jo en præsentation af de overordnede emner, de overordnede begreber, de overordnede kompetenceområder, og så står der, at det kan for eksempel gøres ved, at så der er jo konkrete eksempler hele vejen igennem, både faghæfter og vejledning på, hvordan man kan omsætte fra formål til kompetenceområder til konkret undervisning. Vi har meget, meget nemt ved at fordømme fortidige aktører. Dengang havde de ikke demokrati, eller dengang havde vi ikke ligestilling, osv. osv. Det vil sige, at vi definerer fortiden som nutiden minus et eller andet. Historisk empati handler derimod om at kunne prøve på at sætte sig ind i fortidens personer og se fortiden på den egne præmisser. Det kan man aldrig gøre fuldstændig komplekst, men det er en øvelse, man nogle gange skal foretage sig. Ikke fordi man derved skal finde på undskyldninger, eller man nødvendigvis skal finde på forståelse for dem, men fordi man skal forstå, at fortidige personers holdninger, fortidige personers handlinger, indgår i en samtidig struktur. Og det bunder måske også i virkeligheden an til det her utopiske potentiale, der ligger i faget, det der med, at du skal forestille dig, at ting kan blive anderledes en gang. Fordi det er jo først, når du forstår,
at mennesker opfattede virkeligheden på en radikalt anderledes måde dengang. At du både kan forstå, at mennesker i dag, andre steder på kloden, eller måske i virkeligheden bare din nabo, forstår virkeligheden radikalt anderledes, end du gør. Og at vi måske som samfund kommer til at forstå virkeligheden på en anderledes måde. Fordi historie kan jo også være med til at igangsætte fantasien. Og fantasien kan jo godt være et lidt farligt ord med historie, fordi det er jo ikke, fordi de skal finde på ting, de påstår er foregået i fortiden. Men i og med, at de forstår og får indsigt i, at ting har været anderledes, så får de jo også fantasi, forestillingsevne til at forestille sig, at ting kan blive anderledes. Og det er jo en forudsætning for mig at se i hvert fald for, at man kan være ansvarlig borger i et demokratisk samfund. Det er, at man forstår, at ting kan blive anderledes, og man forstår, at vi som samfund, som demokratisk samfund, træffer valg, som gør ting anderledes. Og der mener jeg, at historie har en utrolig vigtig rolle i at lære børn den fantasi, der skal til for at forestille sig, at ting kunne blive anderledes i fremtiden.